Hey gutter, vi skal lige have en kort teaser her på, hvad vi skal kigge på i morgen. Jeg har fået noget early access, det havde I selvfølgelig nok gættet, men vi tager lige en hurtig sneak peek her. Det her er et lille bitte udvalg af de ting, der er med i den her pakke, vi skal kigge på i morgen. Og vi vil gennemgå det hele. Bit by bit, stump by stump, og som I kan se, har jeg smidt et par spændende tanker ned derover også. Og det jeg kan fortælle allerede nu, det er, at hele skramlet, det kan kobles sammen på kryds og tværs af hinanden. Der er mange fede features her i, mange fede setups, og egentlig temmelig mange fede maskiner, også noget federe, end jeg havde regnet med. Blandt andet kan vi lige hurtigt kigge på den her, hvor vi har den her lille arm bagud til at fange draghosen, der skal slave bagefter, hvis du vil græs nedfalde. Og det er helt lavet færdigt, det her system. Prøv at se. Det er helt lavet færdigt. Jeg vil ikke sige ret meget mere, fordi jeg må ikke fortælle mere før i morgen. Jeg må lave en teaser. Det er noget, jeg har for Giants. Men for lige at få lidt gang i det her og lidt hype på det, smid lige et like til videoen, abonner hvis ikke du har gjort det. I morgen aften, en gang i morgen aften, ses vi på Twitch, så vil vi kigge meget nærmere på Pumps & Hose. Ses derude.